IBM har jo en lang tradition for at lave dybdegående analyser. Analyser, hvor vi kigger på særlige funktioners udfordringer og de ting, der optager dem i deres professionelle virke. Det kan være CEO-studies, det kan være CIO-studies, og vi laver også CFO-studies og andre. Som noget helt nyt, så har vi i år lanceret det, vi kalder en Chief Marketing Officer Study, hvor vi kigger nærmere på de udfordringer og opgaver, der ligger for en Chief Marketing Officer. Og lige præcis på dagen, der bliver vi lanceret ved den her rapport. Så det bliver rigtig spændende at få det feedback og den dialog med de mennesker, som har de funktioner ude i virksomhederne.